vi skal afsted. Hej guys, velkommen tilbage til den her video, og vi siger hej til Liam, og hvad skal vi spille i dag? Dagens video er... VR. Yeah! Jeg skal hente en gris, du. Jeg skal lige have Lars. Så du kan level op din Men jeg har glemt, hvad den her den hedder. Hvad hedder den? Den hedder Rugi, eller hvad? Det der, det ændrer jeg lige. Den skal ikke hedde Rugi. Den skal hedde Nuk Nuk. Nej, den skal hedde Ming Ming. Ming Ming. Det er min dinosaur. Og bare lige, hvis I nogle gange hører mig snakke sådan lidt underligt, så er det fordi min søster hun sidder herovre. I kan ikke se hende, men derovre. Og hun spurgte bare lige, hvad Ming Ming var. Ved du, når Liam han kommer tilbage? Det er den der Liam, han har lige nu. Jeg har... Jeg vil simpelthen overhovedet af det. Ja, jeg har den der lille en der. Lille en. Det er den der. Så får man en af de der. Kan jeg vide, hvornår? Liam, kommer du? Jeg er på vej tilbage nu med to store fede grise. To store fede grise. Du burde kunne se mig nu. Han er der. Jeg vælger... Hello might be like Pokémon i det her spil. Muk Muk, jeg vælger dig. Hvad med? Wow. Så er han stor. Du skal Min gamle Lars, den var sådan på den her størrelse. Det var min gamle Lars. Det her, det er Ming Ming. Jeg viser lige Lars. Jeg gav hende en Spinosaurus for det er min gamle Lars. Og det her, det er min... Det er en Nubisaurus, som man fordi den hedder Ming Ming. Her gratis, så når man trader for en Nubisaurus, så tæller det... Kan man klø den? Gratis trade. Kan man klø den? Nej, ja, man kan... Jo, hvad, så vi skal lige... Kom, Ming Ming. Så vi skal ned i vandet nu. Jeg skal lige have en sæde. Nå ja. Men jeg sagde, at folk kan høre dig, der var mig at bande. Ellers bliver jeg bandet på YouTube. Nå, Ming Ming. Ming Ming. Nej, skal jeg ikke Ming Ming. Kom, Ming Ming. Liam, det her det er Ming Ming. Sig hej til Ming Ming. Fedt. Hallo, giv mig lige high five. High five. Så op i skid. Ming Ming. Nej, prøv at se her. Might be like i Pokémon. Ming Ming, jeg vælger dig. Gå væk. Kom. Hvor skal vi hen? Den er vej. Kan jeg har min ikke dinosaur været der endnu. Jeg har ventet sygt lang tid på den her opdatering, og nu skal jeg hen derned. Jeg har set en video, som viser, hvordan man får 1000 NOx på Hallo, min dinosaur, kan den overhovedet svømme? Gratis. Ja, det kan den godt, men han er bare langsom. Ja. Men min Spinosaurus her, den er lavet til vand. Min er faktisk ikke langsom, den er faktisk hurtig. Søs. Okay, glem hvad jeg sagde. Så kommer han der bare flyvende. Hvad tror du lige, du er, du? Jeg skal nedad. Kom nu, Lars. Yep. Nej, Ming Ming, kom nedad. Er det fedt, Ming. Der er fisk, Lars. Dræb det der fisk der. Jeg prøver at komme nedad. Jeg aner ikke, hvordan man kommer nedad. Du gør sådan her. Hvor fanden er du henne? Okay, jeg kommer lige op til dig. Hvor gør den her? Hvor er du henne? Ned.
Nå. Han gør sådan her. Kig. Han bevæger dine hænder ned til op. Og så kommer du hurtigt ned. Det var sådan, jeg gør. Eller, Nu rører jeg ind i ved en tand. ikke, hvordan jeg gør. Wow. Jo, jeg rider på Ming Ming. Jeg rider på Ming Ming. Jeg har dræbt fisken og spist den. Den giver 100. Oh shit, man kan level op sine dinoer også. Hurtigt der. Så vi skal finde en østermand ting. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Hvad er det der for en fisk? Jeg spiser lige den der fisk der. Det er en klam fisk. Ja, han døde. Det er en dinosaurfisk. Ah, fuck, han angriber mig. Den der angriber mig. Pas på, det er den triceratops. Han angriber mig. Hvordan slår jeg den? Ej, det er ikke så sødt. Kom, så vi skal shit. finde en øster. Ming Ming. Ming Ming dør. Ming Ming. Hjælp mig. Ja. Nej. Jeg kan måske finde en øster, så vi kan få... Ej, snart. Hallo Liam. Hvordan slår man som en dinosaur? Shit. Du slår den bare Ming Ming. med dine hænder. Jeg fik den. Ming Ming, du er dygtig. God Ming Ming. Den øster. Hvorfor vil Ming Ming ikke æde den? Spis den, Ming Ming. Der er 2 øster. Jeg fandt den til Lina. Kom. Ming Ming, kom op af. Jeg fandt den der øster. Kom. Vi skal få penge nu. Så den sagde, at man skal gøre sådan her ting. Jeg skal lige have Ming Ming smad. Jeg har lige dræbt 3 fisk. Jeg ved bare ikke, om det er rigtigt, fordi det virker sgu da lidt mærkeligt at gøre. Og jeg fandt en giant fisk. Jeg er på vej op for grotten. Den der vandgrotte. Du skal ikke komme op, du skal til vej. Hvor er du overhovedet henne? Ja, jeg er lige her. Lige hvor jeg er. Jeg aner ikke, hvor han er. Det er, hvor jeg er. Jeg skriver i kommentaren, hvis I kan se ham. Nå, han er derude. Hallo, jeg aner ikke, hvad det er med til svømmer. Hjælp mig. Shit. Der er en diamant. Pas på det der røde fisk, de angriber. Ja, det har jeg godt fundet ud af. Jeg kommer lige og hjælper dig med den der. Satan. Du lige. Gå væk. Ja, den døde, tror jeg. Nej, den er ikke død. Jeg fandt noget lige før, jeg gerne ville have. Sådan der, den er død nu. Nej. Den er Nej, der. den er ikke. Den er ikke død. Sådan der, nu er den død. Så spiser jeg den. Hvad er det der? Så vi skal finde en lille øster. Hvad er det der? Ming Ming, kom her. Hvad? Det er først Jeg fandt et skeletknogle. Jeg fandt en guldskelet. Det gav mig penge. Nice. Ja, det... Så vi skal... Jeg tænker snart... Så går vi op, og så viser jeg lavamappet til. Men først så skal jeg lige spise lidt. Det var lige før, jeg burde tage min anden dinosaur herned. Men du kan ikke få en sæde på ham. Hvorfor? Lidt dinosaur, fordi at den skal have en sea-saddle ting. Det kan du ikke få endnu.
Jeg har fundet en ny måde at svømme på lige om. Jeg har fundet en ny måde at komme op af. Nice. Det er faktisk en meget god måde at komme op af. Jo, prøv. Ja, prøv. Jeg har fisken. Jeg tager fat i den. Jeg aner ikke, hvor du er henne. Her. Og spiste jeg den. Jeg var bare... Er du der? Hallo, det er en kæmpe blub. Ej, jeg skal have en dinosaur, der hedder blub. Det er ikke din spinosaurus hedder. Ja, den hedder blub. Ej, det er fedt. Hvad hedder din? Jamen, det Hey, min lyser. Min lyser. Tror jeg, Se, min lyser. nej. Fedt. Min lyser, når jeg kommer i nærheden af krystaller. Det er sjovt. Sej. Hallo, sving med armene, så kommer du højere op. Altså sådan lettere op. Er det ikke rigtigt? Jeg er en delfin. Der er en kylling. Der er en kylling nede i vandet. Der er en kylling nede i vandet. Sejt. Kom, så skal vi over til lab. Den skulle lige have maden. Det her det er et fucking fedt spil. Kan man godt mærke på mig, at jeg er stadig ny, fordi det her det er en af de dårligste dinosaurer. Det her er faktisk den dårligste dinosaur. Er det ikke? Det er ikke den dårligste. Det er begynder-dinosauren. Det er en af dem, men den er bedre end din Nibisaurus, som jeg gav dig en Spinosaurus og den der for. Kom, Dino. Ja, det var godt. Kom, så vi skal også til Kæmpe, kom. Men jeg tænker lige, at jeg tager et eller andet, Jeg går bare i forvejen, som kan... Ja, det gør du. for jeg er ret langsom til det her. Men hallo, jeg har ikke noget at flægte. Jo, jeg har min dinosaur. Prøv at se her. Hvad fanden er det? En myre? Nej, det er en predator. Jo. Har du ikke set den film? Nej. Guys, skriv i kommentaren, hvis I har set en film med den der ting. Jeg skifter lige ting, der er bedre. Vi lavede både en... Var det ikke? Jo, part 1 og 2. Og så fandt vi bare ud af, at man slet ikke kunne høre os. Det var seriøst det nederlandste. Nej, 3'eren der lavede vi ikke. Det var aftalt, at vi skulle gøre det af. Men i stedet for 3'eren, så lavede vi 1'eren nu. Det var 3 variatørerne, der var. Rar. En kæmpe gris derovre. Og majskolber. Og det her er ikke også det mudder. Vi skal over til køen. Hvad? Den der vej. Hvor skal vi hen? Jeg tror, vi skal over til grisen. Ja, det her, det er sgu da også lidt grisen. Kom, Hallo, min dinosaur har valgt at sove. den her vej. Kan dinosaur godt lægge sig til at sove? Hov, jeg har glemt. Nej. Sikkert, fordi min læser de nu. Det kan du, hvis du ligger dem i sådan en seng, du har i. Eller, ja, Hallo, en kan man ting, du har bygge et hus i det her spil? Hus til. Ja, lidt. Men altså, se det der hus, som du spawner i, der kan du sætte en sofa eller noget, men det spiller nok. Hallo, hvordan kommer jeg op? Kom.
Du skal bare hoppe. Nej, det er ikke den her vej. Du kan enten bare hoppe direkte, eller du kan også hoppe op ind i den her, og så får den der bare op. Du kan også bare hoppe, men den er, du er jo også ny. Ja, så land der, og så bruger du den her. Og så kommer op der. Og så, ja, så bruger du den her. Det er godt, du kommer der. Kom, nej, du skal ikke hoppe. Det gør jeg heller ikke. Jeg røg ned. Kom. Okay, kom. Tryk på A. Jeg kan ikke. Hvad fanden? Nå, det er det der sker. Du skal bare vente et par sekunder. Jeg tager den bare. Kom. Kom nu. Sådan der, kom. Nu skal jeg hoppe på den der op her. Nej, det er sådan der. Så hop på den der, og så op her, og så brug den her til at komme op. Ja, Hvorfor er jeg ned? Du behøver ikke at komme her. Det gør jeg ikke. Den hopper selv op. Jamen, du skal bare... Den hopper selv op. Den hopper selv op lige om. Okay, du skal prøve at se. Hvis du hopper her, kigger, så... Hvis man hopper sådan... Hvis man hopper herfra til der, så bliver man fyret den der vej. Men hvis man hopper fra den anden side, så bliver man fyret den anden side. Du skal sådan sætte dig, så du bliver fyret op til der, hvor jeg er. Og ikke op der. Kom. Op. Det vil jeg ikke så fast nu. Kom op. Den anden vej. Man kan komme op lidt her. Ja, det kan man også, men det har jeg taget normalt den anden vej, men okay. Kom op. Hvorfor? Den... Jeg tror ikke, den kan få dig helt. Jamen, hvor den irriterende. Jeg kan ikke komme op. Jeg lort. Nej. Kom op. Ja, nu vil jeg gerne derover. Hvordan skal jeg komme derover? Kom nu. Hvordan? Kom nu. Okay. Kom nu. Lad mig vise dig så. Kom, prøv at se. Du går her, og så hop ind i den der. Det skal være den her vej, og så fyrer den derop her. Og så burde du lande lige her. Jeg kan ikke finde noget at styre den her. Så stå på den anden side. Jeg kan ikke finde noget at styre den her. Stå på den der side. Og så hop. Nej, du rammer lidt forkert. Så nu skal du stå her. Og så hoppe ind i den, så du kommer her. Stå der. Ja, det... Ja. Endelig. Ja, der er en gris. Så nu skal vi bare... så vi skal klare den der lidt op. Den skal vi dræbe. Men du skal ikke dø. Fordi så skal du gøre det hele igen. Kom, dræb den. Shit, jeg dør snart. Ja, pas rigtig godt på, den ikke slår dig. Der døde jeg. Men du skal smadre på, den ikke slår dig. Der er 2 nu. Okay, jeg dør. Gå væk. Gå væk. Jeg sagde gå væk, bror mand.
han kommer der. Du skal ikke få den der herovre. Stikker du af? Nej, jeg faldt nu. Oh my god, hvor den her irriterende. Jeg kan ikke finde ud af det her. Hvad er det overhovedet, vi skal herover? Vi skal dræbe ham. Den der store... Er det bare det, vi skal? Seriøst? Yes. Der tog jeg rigtig meget skade på ham. På den. Den der. Skal på. Den er sygt god. Det er den bedste dinosaur i hele spillet, og det er første gang, at jeg har kæmpet med ham, fordi at jeg næsten lige har løbet ham. Den er snart død. Guys, I kan godt se på min skærm, det er ekstremt svært for mig, ikke? Nej, det tager kun 2 hop. 3. Kig her. Det er sådan, jeg gør, sådan jeg. Kig her. Kig. Så hopper jeg herop, og så hopper jeg direkte her. Så rører jeg derop. Uden de der. Hvorfor rører jeg væk? Du skal bare aim. Det her det er seriøst en shit dinosaur. Hvad er det der overhovedet? For en kasse. Men den er bedre end Lars. Ui. Jeg ved. Kom også. Jeg kommer op. Spis. Jeg hører nogen ting i baggrunden, så det er bare i mine forældre. Og jeg tager lige til jeg går bare til. Jeg har fundet en tand. Wow. Ja, jeg kommer. Jeg har glemt at filme. Liam, det der kan jeg ikke finde ud af. Jeg dræber bare grisen i stedet. Okay. Jeg starter lige med at filme igen, fordi hun bare ikke... Så lad os lige starte med... Jeg har filmet. Du kan også ende den der video nu. Og så begynder vi på en til. Altså en ny etter. Ja.